Jamen, jeg tror, vi er ved at være fuldtallige og ved at være klar. Så jeg vil gerne lige byde jer alle sammen velkommen til overværelsen af vores afsløring af Moliastenen. Afsløring, den var jo trods alt allerede i avisen i går. Og der er også et billede af den på invitationen. Men nu vil vi gøre det officielt. Og der er heller ikke nogen, der siger nej til en anledning til at få en gratis øl her på Bryghuset i dag. Lidt om stenen. Stenen er skænket af Dansk Molia Fond. Og fonden er jo en fond, som er tæt tilknyttet til Damolin. Og fonden blev i sin tid oprettet af James Fogh. Og siden har Mogens Fogh og efterfølgende undertegnet så været formand for fonden. Formålet med fonden, en af formålene har været, at fonden skulle yde støtte til medarbejdere i emolierindustrien. Og det har vi haft forskellige eksempler på i tidens løb, hvor folk har fået hjælp fra fonden til, hvis man kom lidt uheldigt afsted. I dag er vi alle sammen jo så godt beskyttet, så vi har ikke haft den slags udbetalinger i længe. Vi har så besluttet nu at bruge de sidste penge, vi havde i fonden. Først så fik vi Moliamanden op at stå, og nu har vi så næsten tømt kassen på den her sten også. Jeg har lige snakket med Anton, der er lidt penge tilbage endnu, som vi kan bruge her på øen. Men midlerne, de er ved at være udtømte trods alt. Og det hænger jo også en lille smule med, at Damolin er blevet til Emerys. Så vi har et eller andet med en passende punktum, både for Moliafonden og for Damolin. Og så for den epoke her i industrien. Så det var lidt om selve fonden og dens oprettelse, og selve afsløringen vil jeg så bede John om at gøre. I vikingetiden, der rejste man i runesten rundt om i Danmark. Og på Fur, der har blandt andet Dansk Moliefond gjort med til at fortsætte den tradition. Vikinger, de plejede som regel på deres runesten at skrive, for eksempel, at jeg, Harald Blåtand, rejste denne sten til minde om min far Gorm den Gamle. Og Moliefonden kunne jo passende skrive, vi fur Dansk Moliefonden rejser denne sten til minde om moliebrydningen og molieindustrien på Fur. Så kunne der også godt lige være en lille eftersætning, der fortæller, at det er Palle Christensen, der leverer stenen, og at det er stenbunden fra Salling, Jakob Vestergaard, der har hugget den i betydning, tilhugget den. Og hvis jeg kender Jakob ret, så vil han nok godt fortælle lidt om det arbejde, når stenen er afsløret. Tidspunktet at gøre det på 2019, det er faktisk utroligt velvalgt. Det vender vi tilbage til. Det er noget at gøre med en og minepælen i moliebrydningen på Fur. Og stedet det sker foran Fur Bryghus, det er om muligt endnu mere velvalgt, fordi det er at gøre med hele to milepæle i molieindustriens historie på Fur. Det vender vi også tilbage til. I vikingetiden, der troede man på en midgårdsorm, der svømmede rundt i verdenshavene. For nogle millioner år siden, det var længe før vikingetiden, der var der ingen ø, der hed Fur, der var heller et land, der hed Danmark. Der var et hav med 300 meter vand. Der var ingen midgårdsorm, men der var kiselalger. I så stort antal, at de efterhånden dannede godt 60 meter tykt lag nede på havbunden. For lige at nå den tykkelse, så skal der blandes et knap 200 lag af vulkansk aske sammen med det. Og det er så den havbund, vi nu kalder for Molia. Og det hele, det er jo så presset op af gletsjer, der kom op fra de norske fjelle for ca. 20.000 år siden. Gletsjer, der skød frem, kørte sydpå som en kæmpe stor bulldozer. Og foran gletsjen blev der skubbet en jordvold op. Det er det, geologerne kalder en randmoræne. Og bakkerne på Nordfur er en del af den her randmoræne, som egentlig begynder over på Himmerland,
går hen over Nordfur, Nordmors og op midt igennem Thy. Det er her, vi kan se den gamle Mole havbund, som kandiderer til at være UNESCO verdensarv. Vi kalder det Mole, det er strengt taget forkert, fordi hovedparten det er skallerne fra de her kiselalger, der svømmede rundt for omkring 55 millioner år siden. Hvornår begyndte så molieindustrien og moliebrydningen på Fur? Ja, allerede i 1860'erne, der udskibede man den første skibsladning med moliesten fra øen. Og når vi siger moliesten, så er det altså ikke sådan nogle menneskeskabt nogen. Nej, det var de her hårde sten, man kunne finde ved nordkysten. En skibsladen, den blev sejlet til Mariager, til cementbrænderiet. Det kom der nu ingen cement ud af. Så det var den eneste skibsladen, der forlod øen dengang. Men i 1872, så var der en ingeniør, der begyndte at eksperimentere med det her porøse molier. Det var let, når det var tørt. Det var tungt, når det var fugtigt, for det kunne suge væske til sig. Og det var netop de egenskaber, man ville forsøge at udnytte industrielt. Kort efter år 1900, så blev der faktisk fabrikeret moliersten. Frederiksholms Teglværk var den store producent. I 1909 havde de fuldt gang i produktionen. Men vi skal lidt længere frem, før der virkelig begynder at ske noget på Fur. I 1913, der køber Frederiksholms Teglværk de første arealer på øen, ind midt på øen. Ved det område, vi nu kalder Hellesminde. De udskibede 150 favne til Frederiksholm. Der var plan om at anlægge tipvognsspor fra Midtøen ud til Brohovedet ude ved det, vi nu kalder havnen. De planer blev aldrig realiseret, fordi udviklingen kom til at ske et helt andet sted på øen, nemlig på den vestlige og den østlige del af Fur. Og så for 100 år siden, i 1919, der begyndte det at tage fart, nemlig her på Knuden. Op omkring fyret blev der opkøbt de første arealer, og der begyndte molierbrydningen så småt. Det var tørret molier, man udskibede. Og i 1925 tog det for alvor fart, da etablerede man Fur Moliekompagni, opkøbte hele den vestlige del af Fur, Knuden og halvdelen af Faskær og lidt mere til. Og så byggede man fabriksbygning, udskibningsbro og anlagde tipvognsspor, og så begyndte molieindustrien på Fur i 1925. Og fik hurtigt følgeskab af en tilsvarende anlæg på Østøen, over i Færkevi og Færkehede, der er etableret Færker Moliekompagni, igen tipvognsspor, udskibningsbro, bygninger og nogle råstofgrave. Og så var der ellers udskibning af molier i 30'erne, 40'erne og 50'erne, men i 60'erne begyndte det igen og ske en anden udvikling. I stedet for at transportere på tipvogne og lokomotiver, så begyndte lastbilerne at overtage transporten. Og med bygningen af den nye havn ude ved færgestedet i 56, så begyndte udskibningen at ske fra Fur Havn. Og så var det for alvor lastbiler, der kørte fra råstofgravene og til havnen med masser af molier. Faktisk var Fur Havn i 50'erne og 60'erne den største udskibningshavn i den vestlige del af Limfjorden på grund af eksport af molier. Og det var ikke kun rå, uforarbejdet ler, det blev også efterhånden både granuleret ler og moliersten. Efterhånden som lejerne på Vestfur og Østfur var ved at udtømte, så begyndte interessen at være inde på Midtøen. Og med etableringen af Skarmol i 62, så fik vi endnu en industri på Fur og en produktion af moliersten. Og hele det her fortælling, det tror jeg, det har Jakob nok omsat i billedet på den sten, som vi skal se om lidt. I dag er det jo Skarmol og MOS, der producerer ler på Fur. Den lokale forankring, den afspejler, at vi er en global verden, fordi det er jo internationale virksomheder og international kapital, der står bag i dag. Da man anlagde Skarmol i 62, der var der opkøbt 100 tønder land lige nord for fabrikken, og man skriver i 62, at med den forekomst, så kan det række mere end til 100 års produktion. I dag, der ved vi, at det slutter inden for ganske få år, og molier begynder snart at grave molier op på hans side. Det er svært at forudse, hvor længe en molierforekomst den kan vare.
I 62, der skriver man også, at med de forekomster, der er på Mors, så kan man gravlere 30 år mere. Så burde det have været slut i 1992. Man graver altså stadigvæk ler på Mors i stor stil. Men når man graver i en begrænset ressource, og man graver 100.000 tons om året, som man gør på Fur nu, så slipper det jo op på et eller andet tidspunkt. Det kan være svært at sige præcis, hvornår det sker, men det sker før eller siden. Og jeg tror næsten godt, jeg tager for at sige, at om 100 år, 2119, så er det nok tvivlsomt, om der bliver gravet mol her på Fur. Men så er det, vi skal huske, at sådan en tømt råstofgrav, og når de ligger på stribe i et bakket landskab, så har vi godt nok fjernet noget af den naturlige overflade, men vi har samtidig skabt noget nyt, nemlig det menneskeskabte kulturlandskab. Og som aktiv guide på Fur, så er der ingen tvivl om, med de tilbagemeldinger, der kommer fra de tusindvis af turister, der ser det her landskab, at det efterladte råstoflandskab, det bliver en af de bærende elementer på den her ø, når Fur er over at transformeres fra at være sådan et tidligt industrisamfund til at blive et samfund, hvor de rekreative værdier kommer til at få en endnu større betydning, end de har i dag. Så mål i industrien, råstofgravene og det efterladte landskab, når råstofindvindingen er sluttet, den bliver egentlig afsætsplanken til et nyt erhverv og til ny udvikling på den her ø. Så derfor er det af dobbeltgrunde utrolig velplaceret, at det bliver ved Fur Bryghus, at vi indviger stenen, fordi det var her modeindustrien begyndte. Hovedbygningen til bryghuset er jo den oprindelige modlige fabrik fra midten af 1920'erne. Og bryghuset er det allerflotteste eksempel, vi har på, at et råstoferhverv og de kulturværdier og de landskabsmæssige værdier, der ligger i de efterladte råstofgrave, det kan give basis for nye arbejdspladser. Så ved at kigge både lidt tilbage og lidt frem i tiden, så tror jeg, vi er ved at være der, at vi skal til at have afsløret den her sten. Og jeg lover i hvert fald én ting. Den sten, den kan holde i mere end 100 år. Må ikke den står her om 1000 år, ligesom vikingernes runesten stadigvæk står rundt om i Danmark. Så Søren, skal vi ikke prøve med lidt fælles hjælp, om vi kan rykke det plastik af? Vi har lange snoren her. Vi har, ah, det er godt. Ja, har du en tak for den her? Sådan. Og skal vi ikke sige tak til Dansk Molefonden for den, og tak til Jakob for arbejdet. Og Monek, Jakob, du kunne fortælle en hel masse om det arbejde, du har haft på stenen. Og har jo arbejdet med fire af dem her på Fur. Og det er jo den store, tunge drenge alle sammen. Så jeg vil lige fortælle lidt om motiv. Om på den anden side, der er den gamle lokomotiv. Det skal jo være der gris heroppe, for den er ikke pæn nok til sådan en sten. Så det skulle være den rigtig gamle damplokomotiv med tipvogn. Som kan jo, og så dem, der bænker ned i tipvognen. Det var jo smart at uhule bak, og så køre tipvognen ind under, så kunne de rage det hele ned. Det var jo, der skulle det ret med arbejde til, og så kunne de jo tjene flere penge, selvfølgelig. Så det var så første etape. Så anden etape, der begyndte de at køre med lastbiler. Så kørte de jo ud til havn, som John har allerede fortalt en del om, og så man i skibet der. Og så, det var jo så anden, og så til sidst, så begyndte de jo med fabrik. Der kunne lige blive lidt fabrik her på en hjørne. Så den er godt nok, i sikkert på lang afstand her. Så er det jo noget med myte, den her lindorm, som John snakker om. Det er jo, det glemte han jo at fortælle, for fugle er jo på hovedet af lindormen. Det tror jeg sådan en mand, han vidste jo. Og så er det jo stadigvæk, den kigger så den vej der. Og så er det jo blevet noget her berømt på Fur, B. Jensen 7. Det er jo landskendt, og det er jo nu, øen er den fjerde
flot destination her i Europa. Det er læstens dag. Og den er så deroppe på oven. Med rensten, for det var det jo brint, der var jo rensten om den. Men dengang de byggede kirke, der sjæl de jo rensten. Så der, men det er så uden gelænder. Og så vil jeg lige rette en tak til Anton. Han er vores min kontaktmand, og han er kommet med billeder, og han vidste en hel masse om også. Og så er jeg utrolig stolt over at få lov til at lave sådan et arbejde. Tak skal I have. Ja, så blev den afsløret, og jeg vil lige sige, den blev faktisk lidt afsløret i lørdags, for der var det stormvejr, så da jeg kom herud om aftenen, der lå forsendingen ned på jorden. Det er lidt koldt herude, så nu tror jeg, at vi skal gå indenfor. Det kan godt være, at lidt varm suppe havde været bedre i dag, men vi har altså en kold øl til jer. Så værsgo at gå ind i varmen. Det glemmer jeg ikke, jeg glemte på rødkens.